Ja, her fortsætter vi oplæsningen af livets bog af Martinus, symbol nummer 1, jordklodens kosmiske stråleglans. Der er sådan, og forneden har det disse trappeformationer, der beskriver et helt spiralkredsløb, som altså er æoner af tid. Og den lyse udstråling, impuls, der vokser over sekler af tid, og bagefter den mørke udstråling, der kulminerer. Og det er altså enorme tidsafsnit, som her er markeret. Jeg tror, vi har planeten Jorden der, den lille kugle, der er der. Ja. Symbol nummer 1. Og hele denne første livets bog, den hed er faktisk indledningen. Og alt dette er del af det tredje testamente. Ja. Symbol nummer 1, jordklodens kosmiske stråleglans. 43. Individernes opad- og nedadgående buer. 44. En uafbrudt opadgående bane eller udvikling. Tilværelsesplaner. 45. Det evige livs døgn. 46. Den fundamentale basis for enhver tings tilgængelighed for sansning. 47. Den kosmiske stråleglans. 48. Forandringen i jordens kosmiske stråleglans. Verdens forenede stater. En hjort, en hyrde. 49. En lang og lysende udviklingsepoke i vente. I henhold til det særlige indbyrdes kombinationsforhold, under hvilket de to udstrålinger fra det guddommelige skabeprincip manifesterer sig, kommer de levende væsener til at fremtræde under højst forskellige stadier eller grader. De kan således befinde sig på stadier, hvor den mørke udstråling er i stigende udvikling, og den lyse i tilsvarende aftagende. Og de kan befinde sig på stadier, hvor det modsatte er tilfældet. En sådan zone i udviklingen, inden for hvilken begge disse to modsatte former for stadier kommer til fuld udfoldelse eller kulmination, hedder i livets bog en udviklingsspiral. I den første halvdel af en sådan spiral kommer den mørke udstråling fra skabeprincippet frem til kulmination, mens den lyse udstråling af samme princip bliver bragt ned til en latent tilstand. I den sidste halvdel af nævnte spiral er det derimod den lyse udstråling, der kommer til kulmination, og den mørke, der bliver latent. Da det her skildrede forhold mellem de to udstrålinger af skabeprincippet igen har til følge, at væsenerne i første halvdel af en spiral udvikler sig fra åndelige til materielle tilstande, og i sidste halvdel det modsatte forhold, vil begge de nævnte halvdele
henholdsvis være at udtrykke som udgørende individernes nedadgående bue og individernes opadgående bue. Men da væsnerne efter at have passeret begge en spirals to halvdele, har udviklet sig til at kunne indtræde i en ny fortsættende spirals langt større dimensioner i udvikling fra lys til mørke og fra mørke til lys, vil de samme væseners nedadgående, såvel som deres opadgående bue, være at stadfeste som en uafbrudt opadgående bane. Denne opadgående bane er igen identisk med det, vi i den daglige tilværelse kender under begrebet udvikling. På symbol nummer 1 bliver vi vidne til nævnte bane, der er symboliseret ved den forneden fremstillede trappeformation. Fra den punkterede linje til venstre til den punkterede linje til højre har vi et spiralafsnit. Dette er igen inddelt i en række trin. Disse skal symbolisere de særlige specielle hovedstadier, som spiralafsnittet på basis af skabeprincippets to udstrålinger fremtræder under. De nævnte hovedstadier vil igen være at stadfeste som udgørende de riger eller tilværelsesplaner, udviklingen fører de levende væsener igennem. Inden for et spiralafsnit findes der 6 sådanne riger. At disse riger omfatter jordmenneskenes kendskab eller viden, der er illustreret ved den utonede figur for oven i trappeformationen kun 3, nemlig mineralriget, planteriget og dyreriget. Og den utonede figur, der omtales, det er så det hvide felt. Så vidt jeg forstår, jeg er jo nybegynder, men det kan man studere selv i ro og fred. Ja, hvilke riger igen på symbolet, altså mineralriget, planteriget og dyreriget, igen på symbolet henholdsvis er betegnet ved trappetrinene nummer 6, 1 og 2. Nummer 2 udgør altså det rige, til hvilket jordmenneskene endnu hører. Men dette er meget stærkt degenererende hos samtlige væsener til fordel for det rigtige menneskerige, der er udtrykt som nummer 3 i afsnittet. Og til hvilket skabeprincippets lyse udstråling gennem alle førende religioner og åndsretninger samt gennem den store ny verdensimpuls nu stærkt fører jordmenneskene hen imod. Den kosmiske analyse af disse riger kan vi ikke komme nærmere ind på her, da den er uden interesse i forbindelse med indledningen. Men vi kommer tilbage til den i senere symboler og afsnit af livets bog. Tværs gennem trappeformationen går en kegleformet figur.
Den skal udtrykke det indbyrdes forhold mellem skabeprincippets mørke og lyse udstråling gennem et spiralafsnit. De violette felter ved siderne skal udtrykke den senere i livets bog skildrede kosmiske realitet, X2, i hvilket skabeprincippet i sin højeste analyse udmunder som hovedfaktoren. Mellem nævnte felter bliver vi vidne til, hvorledes skabeprincippets lyse udstråling, der er udtrykt ved den lyse tegning fra midten af rige nummer 5, hvor den er på sit højeste eller kulminerer, frem gennem rigerne nummer 6 og 1, er i stadig aftagen for så at fremtræde i sin mest latente form i midten af rige nummer 2, hvorefter den igen tager til frem gennem rigerne nummer 3 og 4 og når en ny kulmination i et nyt rige nummer 5. Følger vi den mørke udstråling af skabeprincippet, der på symbolet er udtrykt ved den mørke tegning, bliver vi vidne til, at den har sin kulmination der, hvor den lyse udstråling er latent, og sin latente form der, hvor den lyse har sin kulmination. Tilværelsen kommer derved til at forme sig for de levende væsener som skiftende perioder af oplevelse af lys og mørke. Og en udviklingsspiral med dens lyse og mørke halvdel bliver således at udtrykke som individets højeste oplevelse af princippet dag og nat. Udviklingsspiralerne vil altså være at betragte som det evige livs døgn. Sådanne døgn har kun 6 timer, men hver enkelt time udgør intet mindre end et af de tidligere omtalte riger eller tilværelsesplaner. Disse timer har så igen hver sine tusinder af minutter, der hver især er at markere som det levende væsens enkelte lokale liv. Sekunderne i disse minutter vil atter igen være at identificere som individets enkelte leveår. I henhold til ovennævnte linjer har vi fået en første svag anelse om det kolossale tidspanorama, en udviklingsspiral repræsenterer. Vi har således for os et panorama, over for hvilket de levende væseners almindelige største begreber om tid fortaber sig til det rent mikroskopiske. Disse spiraldøgn bliver derfor også den absolut eneste tidsinddeling, der kan anvendes i kosmiske sanseperspektiver. Ligesom skabeprincippet, som vi her har set, ligger til grund for udformningen af individets højeste oplevelse af tid, således ligger det også ved det guddommelige sammenspil mellem dets lyse og mørke udstråling til grund for alle andre former for kontrasternes tilstedeværelse i tilværelsen, og bliver derved synligt som udgørende den fundamentale basis i enhver tings tilgængelighed for sansning. 47. Som vi før har bemærket ved de levende væseners forhold til skabeprincippets to udstrålinger være at udtrykke i stadier eller grader. Den særlige grad, som det enkelte individ kommer til at repræsentere af disse udstrålinger, udgør det samme individs højeste og fineste udtryk for dets åndelige standard. Det nævnte princip danner således i henhold til dets to udstrålinger en særlig kosmisk glorie omkring
individet. Denne har jeg givet navnet den kosmiske stråleglans. Denne stråleglans er kun tilgængelig for de mest fremragende okulte sanser og kan kun iagttages fra det tilværelsesplan, som her i livets bog har fået navnet den guddommelige verden, og må derfor ikke forveksles med den for det almindelige klærvoyante syn tilgængelige astrale aura, som også omgiver de levende væsener, men som i virkeligheden udgør det dække, bag hvilket den kosmiske stråleglans er skjult. Da jordkloden, som vi senere i livets bog, vil blive bekendt med, udgør et levende væsen, har den også sin kosmiske stråleglans. Og det er denne, jeg har søgt at give materielt udtryk eller gøre tilgængelig for det fysiske syn på nærværende symbols hovedfigur. Vi ser derfor på denne jordkloden omgivet af et lysende korsformet strålelegeme, ud fra hvilket en mørkfarvet stråleglorie kommer til syne. Det lysende legeme er udtryk for jordklodens repræsentation af skabeprincippets lyse udstråling, mens det mørke legeme er udtryk for den jordiske udfoldelse af det samme princips mørke udstråling. Det er således disse to udstrålingers samlede værdi og nuværende forhold til jordkloden, der her er givet udtryk. Det lysende legeme omkring jordkloden ligger til grund for det såkaldte gode, og det mørke for det såkaldte onde i den jordiske tilværelse. Disse to legemer skifter efterhånden karakter, i det lysende legeme, som vi allerede ved, er i tiltagende, og det mørke i aftagende. For at få et lille indblik i denne forandringsproces, vil det her være gavnligt at meddele, at det lysende legeme for ca. 2000 år siden kun udgjorde en svag lysende rand uden om jordkloden, mens det fortættede mørke, der nu kun ligger umiddelbart uden for den lyse korsglorie, dengang næsten fyldte hele den mørke stråleglorie. Denne forandringsproces vil fra og med vor tid i kraft af den tidligere nævnte ny åndelige verdensimpuls komme til at udvikle sig med en meget stærk tiltagende hastighed, således at det lysende strålelegeme om 3000 år for længst har distanceret området af de fortættede dele i den mørke stråleglorie. Dette vil igen for jordmenneskene komme til at betyde det samme som, at det gode, såsom princippet at elske hver andre, eller opoffrelse, uegennyttighed, tolerance, ærlighed osv., til den tid har neutraliseret det onde på jorden så meget, at alle de,
der nu fremherskende, at alle de, der nu fremherskende store ulemper og lidelser, såsom krig, mord, drab, sygdom, fattigdom, strejker, lockouter, arbejdsløshed osv., til ovennævnte tid har ophørt med at være til. Ligesom alle giftige eller farlige dyr til samme tid heller ikke er mere. Jorden vil kun udgøre et rige, verdens forenede stater. En hjort, en hyrde. Det rigtige menneskerige, rige nummer 3, som endnu ikke er af denne verden, eller kun findes her i fostertilstand, vil til ovennævnte tid blive en kendsgerning på jorden, og være det absolut herskende i alle materielle, såvel som åndelige foretagelser i samme verden. Vi har så tilbage kun at henvise til rige nummer 2 på symbolet, hvor vi netop bliver vidne til, at jordkloden kosmisk set lige har passeret den mørke udstrålings kulminationszone og nu i sin udvikling er på vej frem efter ind i en tiltagen af den lyse og en aftagen af den mørke udstråling. Ja, altså punktet her. Hvis kameraet kan er på vej frem efter ind i en tiltagen af den lyse og en aftagen af den mørke udstråling af det guddommelige skabeprincip. Jordmenneskene har således en umådelig lang og lysende udviklingsepoke i vente. En epoke, inden for hvilken de i udvikling vil vågne op til bevidsthed om deres egen uforgængelige natur og frigjorte fra den mørke, ubevidste, jordbundne tilværelse, komme til at opleve skønne, guddommelige tilværelsesplaner, lysende og funklende scenerier fra såvel fortidige som fremtidige verdensperspektiver i kulminerende kærlighed, intelligens, intuition og salighed.